Har du lyst til at tage med os til Nordkap? Karen og jeg er rejseledere på Felix Rejsers bustur. Det er den 26. juli til 9. august i år. Rejsen går til toppen af Europa, det vil sige Nordkap med Lapland, Finnmarken og Lofoten. Turen har en rød tråd, der handler om menneskers trosliv og livsvilkår. Derfor skal vi se nogle smukke og betydningsfulde kirker undervejs, og vi vil også besøge spændende og inspirerende museer. Sammen med andagter og en enkelt gudstjeneste vil vi lægge perspektiver ind til eftertanke for deltagerne i vores tid. Nordkap-turen er fyldt med skønne naturoplevelser, og vi har et særligt programpunkt, som ikke er med på andre busrejser. Vi skal nemlig besøge den helt unikke Alsa-kløft, som er Nordeuropas dybeste kløft og meget smuk. Vi får besøg af en lokal guide i bussen og kører et godt stykke ud langs Alsa-elven for at se nærmere på Sautudæmningen og elværket. Vi går gennem tunnelen til besøgscentret. Her er der opsat plancher og film om de store optøjer, der i 1970'erne gik forud for byggeriet. Dæmningen og værket mødte stor modstand fra især samerne. Projektet ville nemlig skabe store hindringer for deres livsvilkår med rensdyr og med fiskefangst. Protesterne medførte ændringer i projektet, og i dag leverer elværket strøm til en kæmpestort område i Nord-Norge. På Nordkap-turen kører vi op igennem Sverige og det nordligste Finland, helt op til det vilde Nordkap. Herfra kører vi over Alta og Tromsø ud til Lofoten, hvorfra vi kører ned gennem Norge. Hver dag er der nye oplevelser og fortællinger fra fortid og nutid. Vi vil gerne give deltagerne nye perspektiver på menneskers livsvilkår og stof til eftertanke på tro og liv.